da jeg var 8 år og til jeg var 12 år, der voksede jeg overhovedet ikke. Og det betød, at da de andre begyndte at gå i puberteten, der omkring 12-13 års alderen, så var jeg stadig 8 år udenpå, og det var ikke særlig fedt. Det var det værste. Og det var sådan noget med, at det blev tjekket til gymnastik hver gang. Hvornår man var begyndt at få hår og rundt omkring på kroppen, under armene og nede ved tidsmanden og sådan noget. Og det var ikke fedt at være den første, det kan jeg tydeligt huske. Det var en, der hed Thomas, og han blev betragtet som en, der decideret var lidt sær, ikke? Fordi at man var så afgjort ikke var den første. Men Thomas var desværre suveræn til fodbold, hvilket gjorde, at man kunne ikke rigtig grine af ham. Så dem, der var heldige, det var de drenge, der lå i midtergruppen, som ikke var de første 3, men som heller ikke ved Gud var de sidste 3, fordi så er man færdig. Men den der bløde mellem var, de havde det egentlig fedt nok, og de havde ingen problemer, og de fik alle sammen hår på kroppen samtidig, og syntes alting var fedt. Og så var der så os, som var de sidste, og jeg var absolut den sidste. Og jeg blev reddet på en meget egentlig urimelig måde, men sådan er det jo, at jeg er mørkhåret, og der var en anden som var meget lyshåret, han var faktisk hvidhåret, og det betød, at man kunne ikke se. Og han viste mig, og så sagde, prøv at se, man kunne se, og jeg kunne godt se, men når man så gik i badegymnastik, kunne ikke se. Og det vil sige, at officielt så var han den sidste, der fik hår under armene, og jeg var den næst sidste, og det var jo bare åndssvagt. Men det betød alting, fordi at, det reddede mit liv, det er jeg fuldstændig sikker på. Indtil man var cirka 10-11 år, 12 måske, så var man bare en dreng. Men så efter 12 år, så gik man ind i nogle forskellige kategorier. Man kunne blive noget, der hed disker, man kunne blive noget, der hed flipper, og man kunne blive noget, der hed rocker. Og disker, det var nogen, der kunne lide sådan noget diskmusik. Og flipper, det var sådan nogen, der var langhåret. Og rocker, det var nogen, der var rocker. Og Jakob, som var min bedste ven, og som var den smukkeste dreng i hele kommunen, og som kunne alt, og hans morfar, han havde en flyver, han blev rocker. Og jeg kunne ikke blive rocker, fordi det krævede en masse ting, som jeg slet ikke havde, og det krævede, at man var stærk, og det krævede, at man alt muligt. Så jeg blev flipper, og flipper var ligesom også en slags restgruppe, fordi det var også dem, som ikke rigtig kunne. Altså jeg var ikke, disker var også smukke, og det var jeg ikke rigtig. Så jeg blev flipper. Og det var ikke særlig fedt, fordi det betød, at jeg kunne aldrig mere lege med Jakob. Og jeg havde været rigtig, rigtig glad for, at vi havde lavet alle mulige ting, som bare var drengeting, altså fløjet med drager og fisket og sådan nogle ting, som er sjove at gøre. Og pludselig kunne han kun lave noget, som var sådan noget rockagtigt sejt noget. Jeg sad og var flipper, og så var jeg lidt uheldig den eneste flipper i min klasse, og det betød, at jeg havde ikke rigtig nogen at flipper sammen med, så jeg sad meget alene. Og der var det ikke fedt, fordi at der ville jeg satme gerne have været en rocker. Så jeg gik fra at være en dreng, som egentlig havde det meget fint. Jeg var ikke overhovedet i den øverste halvdel af klassen, men jeg var heller ikke helt i bunden. Og så gik jeg til at være en, som absolut ikke havde nogen at lege med. Og det var fordi, at jeg var en forkert slags dreng i forhold til dem, der var i nærheden af mig. Så det var ikke særlig fedt. Men det fede er, at det bliver ikke ved. For så sad jeg var alene i 3 år, tror jeg. Indtil 7. klasse. 8. klasse. Og det synes jeg var rigtig, rigtig træls år. Men så i 8. klasse opdagede jeg i parallelklassen, i 8. A, jeg gik i 8. B, i 8. A, der var der 4 flippere. Og det havde jeg bare ikke vidst, for jeg havde ikke tænkt, at der var en verden uden for min egen klasse. Og så blev jeg venner med dem. Og så sagde hey, og man kan ikke sige, kan jeg lege med jer, for det sagde man ikke mere, for man må holde op med at lege. Så man sagde, kan jeg komme over for noget te? Ja, det kan du godt. Og så gik det ud på, og det var egentlig enormt hyggeligt, så sad vi hver eneste eftermiddag, vi var så 5, over hos Peter Seemanns forældre, fordi at, de var enormt søde. Og så diskuterede vi, hvem der skulle sætte vand over til te. Det var sådan, man lavede som flipper. Og det var fedt, fordi så havde jeg nogen at være det sammen med. Og det reddede helt ubetinget mit liv, fordi så kan alting fungere, når bare man har nogle venner. Men det var lige hårdt, indtil at man finder nogen at være på hylde med.